Yes, det er kogt op ud over det hele. Så jeg ved ikke, der er meget vand her. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal gøre det. Jeg skal lige puste det med. Men det smager fint nok, det med at prøve at lave, sådan noget pastaskruer med pastaskruer med sådan noget. Hvis jeg har det meget varmt og træder helt jeg diffus ved siden af mig selv, fordi min lejlighed, jeg må lige over på ovnen det her, fordi der er 30 grader varmt. Jeg lige spiser varm suppe nu. Jeg er træt, altså. Så lige at få noget af det vand væk. Hvis jeg er færdig med at spise. Så det gør, at det koger altid over. Så jeg skal bare lige koge, nu ved jeg ikke, hvad det bliver. Jeg tror, jeg satte ind i skabet her. Det gør, fordi jeg er helt forvirret. Så er vi ikke færdige med at spise. Nå, der er 30 grader varme. Jeg er træt og forvirret. Træt og diffus, fordi jeg er gammel. Gammel og træt og varm. Jeg blev ikke fik spist færdig. Min næse drøber også. Det var småt ude i hovedet på mig. Og det er de bedste, de her. De smager så mere kraftigt. Så er der sådan noget tynd suppe tilbage. Det er den der på Lidl, ikke? Jeg tror ikke, den er lunken. Det smager sådan meget vande. Så gider vi ikke at spise. Vi smider det ud her. Gør klar til næste omgang. Så skal bare lige koge 5 minutter, så. Nej, man kunne lige putte et stort løg. Altså man koger nogle pastaskruer. Jeg bliver ved med at gå op træde på noget her. Det er de der hårde pastaskruer her. Mit skraldespand er også fyldt, det vil jeg falde ud. Nej, man putter, mens man koger, putter man lige bouillon i, og så når det er kogt sådan færdigt. Putter man mere, man kan også putte den lige nu. Putter man to bouillon til lige der. Man kunne putte et stort løg. Så skal lige røre rundt i det. Jeg kan kun gøre en ting ad gangen. Ja. Det er ikke færdigt. Færdigt. Det, jeg tror, der skal mere salt i. Jeg kan kun gøre en ting ad gangen. Ja. Så der smider jeg det ud. Lige røre. Sup med den ske.
give noget mere varme. Og lige koge op igen. Så nu koger lidt mere. Lad os hælde det ud og vaske det her. Og de her, det smager vandet. Den der fra Lidl smager vandet. Nu skal jeg koge det op nu allerede nu. Vi spiller på 4. 3, nu skal vi koge op igen. Helt op. Så. Hvordan? Lad os lukke for nu, for jeg kan ikke overskue det her nu. Under varme. Lad os hælde det op, og så må du lige stå her. Det her koger, det er jo kogende. Kan ikke spise, skal lige køre ned et par minutter. Så det er sådan noget bouillonsup med pastaskruer i. Og lige køre ned et par minutter. Og så lens. Yes, lad os prøve at gøre det rent. Men kan vi godt tage det ind, så kan vi godt. Skal bare ikke spille det kogende vand, jo. Må ikke spille det, spil. Så det kogende suppe i 30 grader varme. Man skal lige ud over den.
til sådan noget hjemmelavet bouillonsuppe. Jeg skal lige lave bollerne. Men nu der, så er der fire folder. Nu er jeg overrækket med i dag. Så jeg har ikke mulighed for at slippe væk fra varmen. Så skal jeg have sådan noget aircondition 30. Solen skinner stadigvæk. Klokken er snart 4, så er det varmt endnu. Det næste 5-6 timer, så er der varm hele natten. Så jeg kan ikke gøre noget ved det jo. Så det kunne være dejligt at komme ud. Men så kunne man putte løg i. Man kan putte et stort løg. Og gulerødder så. Yes, vores barn. Ved ikke. Jeg har været nødt til at lægge 5 minutter.
dialekt, men